Hej Charlotte og Mette. Tak fordi I Hej. gad at være med til det her interview i forbindelse med min afrapportering på Diplom i Skat omkring, hvordan det er, man kan effektivisere den her sagsbehandling omkring sikkerhedsstillelsebehandlingen. Jeg skal starte med at høre kort, om I kan fortælle jeres roller eller jeres arbejdsopgaver, vi sidder med i erhvervsregistreringen. Det kan vi sagtens. Vil du starte, Charlotte? Jeg sidder med registrering af punktafgifter i erhvervsregistrering, RI2, og har gjort det i rigtig mange år efterhånden. Ja. Hvad med dig, Mette? Ja, men det er jo tilsvarende Charlotte. Altså sidder det samme sted og har også siddet der i rigtig mange år. Ja. Mm-hmm. Ja. Altid også. I er jo inde og vurderer nogle gange på de her sikkerhedsstillelser, når en virksomhed ønsker en ny registrering. Hvilke kriterier vurderer I der sikkerhedsstillelsen ud fra? Altså, vi kigger jo på virksomheden generelt. Altså, vi har jo en scoring til at starte med om morgenen, hvor den kører igennem sådan en helt scoringssystem, hvor den så bliver, om det kommer til os, eller til dem, der skal til trip-trap. Hvis der er skyld og restance på, så ryger den til trip-trap, og så kører den sit eget flow derover. Det er meget Charlotte ikke ind over. Vi får dem kun fra dem, hvis de ikke kan gøre noget i deres sagsbehandling. Ja, så hvad for nogle sager er det, I ser? Jamen, vi ser i princippet alle, med mindre at de falder for noget skyld, og som så skal kræve sikkerhed på grund af skylden. Okay. Så kører det sit helt eget spor i forbindelse med det, og det er vi ikke inde over. Som sagt, det er nogle andre, der sidder og gør det. Og vi er ikke inde og revurdere den her, eller vurdere den her sikkerhedsstillelse? De vurderer jo sikkerhedsstillelsen ud fra deres sagsbehandling. Og når de så har fået sikkerheden ind i forbindelse med deres trip-trap-behandling, så kommer de jo stadig videre til os, og så skal vi jo så ind og vurdere sikkerhedsstillelsen, den obligatoriske sikkerhed. Ja, lige præcis. Hvor der er de her minimum i lovgivningen. Ja. Stiller I nogle gange, der er en større sikkerhed end det, der er minimum? Ja, det gør vi. Og på hvilke kriterier? Det er jo ud fra, hvad virksomheden skriver på blanketten. Vi har jo nogle krav til, hvad de skal sende ind. Nogle gange så kan vi også godt bede om nogle yderligere oplysninger og noget budget, og så kigger vi på det på den måde. Men på blanketten er der jo felter til at skrive antal liter og afgift, og det er det, vi vurderer ud fra. Så hovedsageligt ud fra mængden? Ja. Yes. Har I så nogle gange oplevet, at I har stillet en højere sikkerhed end de her 200.000 på spiritusafgift for eksempel? Spiritusafgiften er jo kun på 30.000. Det er den som minimum, ja. Det er jo sagtens stille en sikkerhed, der er højere, hvis vi vurderer, der er bevæggrund for det jo. Jamen, det kan vi sagtens. Men jeg vil sige, det er altså ikke så tit, vi kommer op på noget, der ligner 200.000. Okay. Ja. Det er det. Det var gamle dage, den var 200.000 jo. Og den blev sat ned i, var det i 18? Og det gjorde man jo, fordi at man ville tilgodese alle de der små destillerier, der var dengang. Altså alle de der, der var det moderne med gin dengang. Og så ville man tilgodese dem, for at de skulle stille så stor en sikkerhed, for det var jo tage livet af dem på forhånd. Det kunne de jo ikke, fordi det var sådan nogle små startups, ikke? Ja. Og der er stadig nogen i dag, der har svært ved at stille de 30, bare de helt små bryggerier. Ja. Så ja, helt bestemt. Men det er fordi Jura, de har jo været inde at tage, på baggrund af, at man lavede den her lovændring, hvor man så stillede den ned til 30.000, så har Jura jo været inde at tage stilling til, at de mener faktisk, at hvis man stiller en sikkerhed i dag på 200.000 på spiritus, så vurderer man det som værende væsentligt indgribende. Så derfor må vi jo som udgangspunkt ikke stille en sikkerhed på 200.000, og derover lige præcis på spiritusafgift. Det vil vi helt aldrig komme op, fordi det er så store beløb, der er slet ikke tale om dem, der vil registreres. Og dem, der er registreret, de er jo de rigtig store, og de har jo stadig kun minimumssikkerheden, hvis de har bedt om at få sat den ned. Så jeg tror, det er de færreste, der har de 200.000. Så er det et levn fra før, hvor ikke de har fået lov til at sætte den ned, eller de bare ikke har bedt om at få det resterende udbetalt dengang i 18, for det kunne de jo. Ja, jeg har godt set mange af de skrivelser, men jeg har jo faktisk sat nogen op på 200 igen, på baggrund af de risikovurderinger, vi laver, hvis vi vurderer, der er tale om en risikovirksomhed. Fordi de er dårligt betalt eller lignende. Men I vurderer kun sikkerheden, når de nyregistrerede virksomheder? Ja, det er kun de nye, vi har.
Præcis. Ja. Godt. Så har jeg en hypotese i min opgave, der handler om kommunikation. Så derfor spørger jeg omkring, hvordan I oplever kommunikationen mellem vores afdelinger. Ja, det var så os to, og så også regnskab, ikke? Ja, opkrævningen. Ja, Lige præcis. opkrævningen, ja. Ja, men Jeg synes ikke, vi har nogen det problemer er i forhold okay, til det. tænker jeg. Jo. ja. Ja, det tænker jeg ikke, at vi har. Jeg synes det, altså vores flow kører i hvert fald på vores sikkerhedsstillelser. Mm. Ja. Ja. Og der er jo ikke så meget kommunikation. Det er jo mere det der med at skrive til jer, at nu vil jeg gerne bede om, I ændrer sikkerhedsstillelsen i systemet, fordi jeg har lavet en forhøjelse eller lignende. Ikke? Ja, præcis. Så det er okay. Er der så nogle steder, hvor I ser, at det kan forbedres? Også til gavn for jeres driftsopgaver? Og det kan blive endnu bedre? Det ved jeg ikke, hvad kan man sige. Vi får kun, kan man sige, det som, hvis du sætter den op, sikkerheden, så det eneste, vi hører, det er jo faktisk fra dig, kan man så sige. Og så siger vi jo bare i princippet, nå, det gør vi så. Altså, fordi det er jo ikke os, der har ligesom været sagsbehandler på den. Vi er jo sådan, det er bare lige sådan noget administrativt, der skal i erhvervssystemet, ikke? Lige præcis. Ja. Det er jo bare der, hvor jeg ved efter afgørelsen. Men det, Ja, det er jo min sagsbehandling, helt bestemt. Ja, nemlig. Ja. Godt. Se I så nogle udfordringer i vores nuværende procedurer? Nej, Nej. det synes jeg ikke. Altid. Jeg ved ikke, om der... Altså, du tænker på også de der 3 afdelinger imellem, eller generelt? Ja, generelt. Ja. De 3 afdelinger her imellem, ja. Altså, hvis man skulle sige noget, så skulle det jo være, så er vi tilbage til det der med de berømte blanketter. Altså, hvis de for pokker bare gad at indsende alt det, de skulle fra starten af. Men det er jo så for vores del i hele nyregistreringen, ikke? Ja, bestemt. Det er jo også det, vi ser lidt over for os, men det er jo så i forbindelse med lokale godkendelserne. Hvis der mangler en eller anden brand eller miljø eller et eller andet, ikke? Ja, præcis. Så det hænger jo også lidt sammen med det, for det er jo også der, hvor de skal ind og stille sikkerheden. Jo. Ja. Og det er jo der, hvor netop med brand og miljø, det er jo, kan de jo afkrydse på blanketten, om de er omfattet eller ej. Ja. Og det er jo det, vi lægger os op af, kan man sige. Hvis de siger, at de ikke er omfattet, så tror vi jo på det. Altså, men i forbindelse med, at vi sender krav ud om sikkerhed, der skriver vi jo altid, at vi skal have det på med brand og miljø. Men hvis den så ikke kommer, så tager vi det jo for gode varer ud for det, de også har skrevet på blanketten. Ja. Og det har vi egentlig også fået OK til et eller andet af for møde, ikke Charlotte, hvor Jura sagde, så må vi stole på det. Jo. Ja. Men er det ikke virksomheden, der skal kunne bevise, at de er fritaget fra de her brand og miljø? Jo, men hvis de skriver nej, så skal vi jo ikke sige til dem, I skal komme med alt muligt. Altså, det er jo ikke, det skal vi jo ikke. Rigtigt. Ja. Okay. Og der er jo heller ikke alle, der er omfattet af de regler. Der er jo noget med antal liter og alt muligt, ikke også? Hvor meget de har. Det er jo også hovedsageligt kun spiritus, ikke? Jo, og så mineralolie også. Men der plejer der aldrig at være et problem at få dem. For de er jo altid omfattet nærmest. Ja. Præcis. Jamen, har I ellers nogle forslag til nogle forbedringer, vi kan gøre i forhold til det her med at effektivisere vores sagsbehandling på sikkerhedsstillelser? Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være. Altså, jeg synes, det kører meget godt med det flow, der er i, altså vi sender en mail, eller I sender en mail. Jeg ved ikke lige, hvordan vi ellers skulle gøre det. Det er vel det mest smarte, sådan det. Nu er det ikke, jeg ved heller ikke, hvordan vi ellers skulle gøre det. Ja. Det smarteste, det er jo også til vores postkasse, ikke? Ja. Det er præcis. Ja, der er vi sikre på, at der er altid en, der er der i hvert fald. Ja. Hvor mange sidder i erhvervsregistreringen, der behandler de her henvendelser? Jeg for eksempel sender ind i postkassen. Os 2. Ja, der er 2 kun. Ja, og så her fra næste måned er planen i hvert fald, at en, der hedder Heidi, hun også skal med ind over. Men jeg tænker, det er nok måske ikke det første, hun kommer til at lave, men, eller måske, det kan også godt være. Men der kommer en til af planen. Ja. Altid. Jeg har lige et spørgsmål her på falderebet. Sådan konkret, når jeg sidder med en sag, hvor jeg har sendt afgørelse ud omkring, at en virksomhed skal afmeldes, fordi de ikke har stillet den her obligatoriske sikkerhed.
Så ofte så ringer de jo i løbet af de næste par dage sådan med brand og alarm og siger, at vi vil helst ikke have frataget vores registrering. Så hvis jeg har sendt besked til jer om at fratage registreringen, hvordan ser I så helst, at jeg kan trække den retur? Altså handler det så om, ligesom jeg prøvede at gøre sidste gang, hvor jeg så lavede en besked ind i postkassen, sådan en med prioritering vigtig, eller er det bare at prøve at ringe til en af jer og sige, har I nået at registrere den her, eller kan vi nå at afmelde den, eller Jeg annullere tænker, afmeldelsen? det smarte vil nok være lige hurtigt at ringe til os. Nu kan man sige, nu er vi heldigvis ikke nået til den sag endnu, som du havde set over. Så Ja, det er derfor det. kunne vi jo sagtens nå det. Ja. Men normalt vil vi jo tage dem rimelig hurtigt. Og så vil det være for sent. Ja, fordi jeg har også sådan en i min procedure, der hedder, jeg venter lige 3 dage med at give jer besked, fordi der er mange, der når at ringe ind, fordi der er 3 hver dag. Præcis. Ja. Men det vil være okay, hvis jeg prøver at ringe til jer, hvis jeg bliver udsat for det igen. Ja, det gør du bare. Altid. Og så efterfølgende sender os en mail om, at netop hvorfor den ikke skal afmeldes alligevel, ikke? Jomfør telefonsamtale blevet sige. Ja, præcis. Yes. Det bliver jo så bare til en af os. Altså, det behøver du ikke at finde til postkassen. Nej. Okay. Vi har aftalt det, så. Super. Altid. Jamen har I ellers noget til mig, I gerne vil have med her? Ellers har jeg ikke mere. Jamen, hvad var det, vi har snakket om en gang, Charlotte? Det er fint nok, når du sender de der mails, så laver du, jeg ved ikke, om du kopierer bare ind på workzone og ligesom sætter ind. Hvis du måske gad, og så skrive måske i hvert fald CVR-nummeret et eller andet sted. For det er nogle gange hurtigere for os lige sådan at orientere sig, når vi har CVR-nummeret fra starten af. Det er simpelthen det er bare sådan. Ja, jeg vil sige, CVR-nummeret faktisk er det vigtigste. Ja. Okay. Ja. Det er sgu da ikke noget problem. Det vil jeg bare lige notere mig. Godt. Jamen, så vil jeg stoppe optagelsen igen. Ja. Og så siger jeg mange tak for jeres tid.